Sådan der, drenge. Sådan der. Den er hæsig. Sådan der. Bare lidt hyggesjov, ikke? Med drengene, når vi laver target. Fordi vi træner jo egentlig target hver dag. Og så kan man sige, hvor længe var det? Ja, det var 15 sekunder. Det var bare sådan lidt sjovt, når man begynder at arbejde med to hunde og lave de her ting med target. Så target skal jo være noget, som sidder så latent i vores hunde. Fordi det er faktisk med til, at den kommer på indkald. Og den er med til, at den laver alle mulige ting. Vores hunde, at den kan arbejde sammen med os og lave de her forskellige ting. Man kan godt se Ishi og Magnifique her. De siger begge to, nå, det kan da godt betale sig her at gå på hver sin side af dig og gøre de her ting. Når så går væk og siger til ham, nå, så går den ene på den ene side. Så går de begge to på den samme side, så hiver jeg ham herover. Sådan der. Sådan der. Det er kun de to store, vi leger med her. Altså de drengene, ikke? De andre, de er bare ærgerlige. De får ikke noget. Ishi, kom dreng. Tak. Tak. Det er ikke altid, man gider vide. Gå lige væk. Jeg arbejder med min far. Sådan der. Sådan der, drenge. Søger. Kom, søger. Sådan der. Det er bare lidt hyggesjov, ikke? Det er bare lidt, hvad target også kan. Vi træner jo som sagt target hver dag. Og så får de lige den her. Nå, så ud og søge bagefter, ikke? Så god dag til jer andre.